subscribe. Bag mig lige nu står der en masse forskellige køretøjer, som man altså kan oplåse herinde i spillet. Men jeg er lige nu kun nede på et skateboard. Det er ekstremt dårligt, og det næste jeg kan få, det er en Segway. Lige nu tjener jeg altså sindssygt mange penge. Jeg skal få 1 dollar per sekund, tror jeg faktisk. Der er 20 sekunder til at unlocke det næste, som jeg altså kan købe inden. Og dem vi har som mål i dag i den her video, det er altså, at vi skal helt op på nogle af de rigtig, rigtig gode køretøjer. Og vi skal se, hvor god man faktisk kan blive i det her. Hvor høj, eller hvor langt man kan køre og sådan noget der. Jeg ved ikke, kan man få boost og sådan noget af at lave tricks? Det kunne jeg godt forestille mig, at man måske kan. Men vi skal lige se her. Fordi man kan vist også få pets set ud til. Okay, det er ret fedt, at man kan det, ikke? Next button. Hvad vil det sige helt præcis? Jeg er ikke sikker på, hvad det vil sige. Vil det sige, at jeg unlocker det næste nu, når jeg trykker? Nej, okay, det gør ikke. Okay, jeg må selv lige køre over. Okay, det næste vi kan få, det er en Segway. Den koster 60 dollars, den har vi købt nu. Og det betyder, at vi er en lille smule hurtigere, og vi får vist flere penge per sekund. Ja, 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 og så skal vi faktisk bare på 180. Okay, jeg kan godt se. Kan vi klare det her kæmpe loop, man kan lave herinde? Måske. Okay, vi kan langt fra klare loopet endnu. Langt fra endnu. Men ved I hvad, det kan være, der kommer på et eller andet tidspunkt. Så kan vi måske klare loopet, det kunne være ret sejt i hvert fald. Og der ser ud til, at der kun er 40 sekunder, til vi faktisk kan unlock det næste. Okay, det er da noget sejt. Hvorfor får man ikke ekstra penge af det? Der må være eller andet, man kan få ekstra penge af. Er der ikke det? Er det Lucky Blocks? Vent lige lidt. Er det Lucky Blocks? Kan jeg få penge af det? Måske kan jeg. Lad mig prøve at se her. 100 dollars. Oh, vent lige lidt. Vent lige lidt. Hvis jeg løber ind i alle dem her, ikke? Kan vi så ikke springe ned over i princippet, fordi jeg tjener så mange penge? Der er 100 dollars mere. 100 dollars mere. Okay, vi er allerede helt på 400 dollars. Det er sindssygt godt. Det er en god start i hvert fald. Og det ser ud til, at der også er ting, man kan unlock heroppe, eller der er ting, man sådan kan få, som giver ekstra coins eller sådan noget, måske. Jeg kunne forestille mig, at det er noget med det at gøre. Jeg er selvfølgelig ikke helt sikker, men det kunne da være rimelig sejt, hvis man kunne det. Og virker de der kanoner også? Jeg ved faktisk ikke, om de virker. Kunne det ikke være sejt, hvis de gjorde? Okay, det ved jeg ikke, om de gør. Nå, ved du hvad, det er de meget. Oh, vent, det virkede. Vent, hvad? Okay, der gik lang tid, før det fungerede. Okay, fair nok. Lad os se, vi har faktisk næsten råd til... Åh, skal vi ikke bare lige købe den her hurtigt? Fordi vi har næsten råd til den der cardboard box, som jo altså er den næste. Jeg ved ikke, hvad man skal gøre i en papkasse, men det er da sejt nok at få en papkasse, tror jeg. Eller noget. Okay, jeg har et stort spørgsmål. Hvorfor ligger der en bombe herude? Undskyld mig. Hvorfor ligger der en bombe her? Kan den springe? Springer den faktisk? Det gør den. Den tæller ned nu. Der er countdown på. Okay, vi skubber den over til spawn. Se om vi kan springe nogen i luften med den. Okay, det kan vi ikke, tror jeg ikke. Kan vi selv blive sprunget i luften? Okay, det kunne man godt. Måske var det der en fejl. Brugte jeg lige penge? Nej. Okay. Fair nok. Fair nok. Jeg tror muligvis, mit hoved det rullede over en af de der ting derovre, så jeg lige brugt 100 dollars på ingenting. Men okay. Fair nok. Det er måske bare sådan, spillet er. Sådan der. Vi har nu en pop... Men hvordan er det, jeg er herinde? Okay, topspilleren har altså 1,2 billioner dollars. Det er mange. Altså, hvis jeg lige skulle opnå en... plus ting. Åh, det er room riches. Det er ikke engang de mest rige i hele spillet. Åh, nej. Okay, fair nok. Remove trail. Okay, vi skal ikke have en trail på, vel? Hvad kan man få af ting at sige? Okay, det hele koster Robux. Hvorfor skulle jeg betale Robux for det her? Jeg ved det ikke. Det er lidt dumt, tror jeg. Det ser faktisk ud til, at vi kan komme til at flyve næste gang, vi unlocker noget. Og det er om 1 minut præcis. Det glæder jeg mig lidt til. Okay, hvor hurtigt kan man lige blive med den her papkasse her? Okay, den er ret hurtig. Er der ikke flere luftballoner eller sådan noget, man kan løbe over til? Det kunne faktisk virkelig være lækkert, hvis jeg lige kunne nå at få lidt ekstra på den måde. Og vi kan prøve at komme op i regnbuen. Se om det giver et eller andet. Hvorfor har han der en sej motorcykel? Det vil jeg også have. Det er her sejt. Okay, kan vi komme derind? Hvis jeg er heldig. Nej, jo. Jeg kom derind. Vi kunne søge lige ind i luftskib. Oh, vent lidt. Der er en Lucky Block ting, der falder ned der. Kan vi ramme den? Nej, det kunne vi ikke. Kom nu. Okay, vi venter på den. Vi venter på den. Kom nu, Lucky Block ting. Kom nu her. Okay, kan vi lige komme op ad den her? Måske. Nej, okay, det kan vi ikke engang. Hvorfor kan jeg så ikke lave det her loop endnu? Total nederen. Okay, men så ved vi det. Det er dem der, der dropper de der Lucky Block ting ud. Og det er dem, vi vil bruge, ikke? Vi skal bruge de der ting der. Hvordan er det også lige, den falder ned fra himlen? Det er altså lidt mærkeligt, det der. Der er flere, der spawner rundt omkring. Please, kom nu ned. Okay, vi kan nå over at købe det flyvende tæppe. Kan vi ikke det? Det tror jeg så godt, vi kan. Lad os lige skynde os. Flying carpet. Ej, okay, man flyver ikke engang helt. Jeg troede, man kunne flyve rundt ligesom normalt. Det kunne man ikke. Men okay, fair nok. Men nu er der kun 1 minut og 30 sekunder til, at vi seriøst har råd. Og det kommer endda til at være mindre tid, når vi lige får ramt den her. Den kommer lige ned i hovedet på os nu. Lad os bare lige få den. There we go. 100 dollars, lige præcis. Og så lad os skynde os over for at claime den næste her. Der er en lige her. Og hvis der ikke er andre, der tager den,
Let's go. $100 ekstra. Ja, tak. Okay. Så er der altså kun 1 minut til det, vi har gennemført. Det er heller ikke helt dårligt. Okay, jeg tror ikke, det her var meningen. Jeg skød mig selv ud af en kanon, og nu flyver jeg bare helt vildt højt op i luften. What? Ej. Okay, det er skidt. Hvad? Kommer jeg tilbage på jorden? Det gør jeg åbenbart. Okay, og vi lander endda rimelig godt. Vi lander lige på trampolinen. Nice. Okay, vi kan unlocke et hoverboard nu. Let's go. Okay, et hop. Åh, det er sejt. What? Okay, og nu kan vi vist claim en parachute. Så kan vi skyde op i luften med den. Boom. Og så kan vi vist... Okay, vi kan overhovedet ikke bruge den til noget, faktisk. Okay, det var rigtig dårligt. Kan vi lige komme ind her? Det kan vi ikke. Falder de ned noget sted? Er der flere drops nogen steder? Undskyld mig. Jeg kan ikke se nogen drops. Åh, nederen. Jeg håber, at vi kunne få et eller andet nice. Det kunne vi bare overhovedet ikke. Okay, men det er også cool nok bare at flyve rundt på den her måde. Hvorfor er der seriøst en, der har en lastbil? Jeg vil også have en lastbil. Hvor du... Sådan der, vi sidder i lastbilen. Kør så. Kør, mester. Kør. Lad os lave flyvehoppet. Okay, prøv lige at se her. Der er en bowlingkugle lige her, ikke? Hvis vi tager og skubber den. Den skal bare skubbes meget. Lad nu være. Nej, han ødelagde det for mig. Nej, okay. Ej, nu skubber de den bare væk fra mig. Jeg har ikke nogen ting, altså. Come on. Jeg vil skubbe den over i de der mega seje bowlingkejler. Det kunne jeg bare ikke få lov til. Nederen. Men kan vi bruge fodbolden til det måske? Se, det var måske heller ikke en dårlig idé. Kan vi skubbe fodboldtingen her? Eller fodboldbolden? Over... Det virker. Okay, den mover faktisk kejlerne. Det er det, vi skal prøve på. Okay. Shadys aka Ronaldo 2.0 eller sådan noget der, tror jeg. Okay, måske jeg ikke Ronaldo, vel? Men altså, det er lige meget. Det synes jeg godt, vi kan kalde mig lige nu. Okay, kan vi ikke lige ramme ind i det derovre? Jeg skal bare ramme de stående kejler. Vi ramte en. Og så den næste. Kom så. Jeg må så ramme den. Det her skud. Det er det gældende. Og den rammer. Ja, tak. Woohoo. Okay, vi har valgt alle kejlerne. What? Okay, det var faktisk ikke dumt, det der. Og nu er der vist flere drops. Lad os køre rundt. Vi skal samle drops ind. Bum, der var $100 der. Og $100 herovre. Lad os få det. Det spares lige for et enkelt eller to sekunder. Så jeg kan ikke klage. Okay, der er bogstaveligt talt 10 sekunder, til vi har råd til det næste. Og det er et toilet. Altså, hvor dumt er det ikke lige? Jeg skal seriøst køre rundt i et toilet. Jeg aner ikke, hvor hurtigt det kommer til at være, men det bliver nok ret sejt, tror jeg. Og man kan vist også købe pengespillet. Hvad koster en million? Hvad koster en mil? Det koster 200 Robux. Hvad koster en billion? Det koster 1000 Robux. Okay, det er faktisk ikke, fordi det er så dyrt igen. Altså, jeg kunne godt forestille mig, at vi køber 1 million senere i videoen her. Se, hvis jeg nu lige gjorde sådan her, trykker på 1 mil, og trykker på 200 Robux. Ja, tak. Brug du bare det, Shadys. There we go. $1 million tilføjet til kontoen. Og det betyder også, at jeg faktisk er en af de halvrige personer nu. Vi kan gå helt over og købe en baby stroller. Altså, hvor sejt er det ikke lige? Og det betyder, at vi får 300 sekundet. Og hvornår kan vi så unlock ny? De der ski der, de kommer over til at tage en evighed på. Gør de ikke det? Vel, kunne vi have købt noget til 1 mil herovre? Det kunne vi... Nej! Vi kunne synes, at vi havde fået noget meget sejere. Vi kunne have fået en sportsbil. Åh, det ville være meget federe jo. Det var måske lidt dumt, at jeg fik den her stroller, ikke? Men altså, det går nok. What? Jeg fik lige fyrværkeri, fordi jeg væltede alle kejlene. Wow! Hvad sker der? Oh my god. Okay. Kan vi vende den anden vej? Please? Hvorfor flyver jeg ud over verden lige nu? Okay, vi resetter. Hvad sker der? Okay, det var mærkeligt, det der. Færre? Oh my god, jeg kan gøre det fast. Man kan bare glitch hjulene på den her. Okay, det er sejt. Det synes jeg er sejt. Man kan glitch hjulene virkelig nemt. Altså, hvad hvis jeg lige gjorde sådan her? 1 million! Og vi køber igen! Ej, ej, det er dumt det her. Shadys, hvorfor bruger du så mange penge på spillet? Jeg forstår det ikke selv. Jeg forstår det ikke selv. Det er så dumt det her. Vi kan købe en G-klasse bil. Vi har købt en bil nu. Er det genialt, eller er det genialt? Jeg ved det ikke. Altså, okay, hvad er det næste, vi kan unlock? Det er en Lotus 7. Jeg tror hellere, vi vil gå efter en... Ja, det er en Ford Monster. Det koster mindre. Ej, der er ikke et eller andet... Oh, nej. Åh, jeg er så bange for, at jeg rammer over på en af de her biler, når jeg bliver sprunget i luften. Det er seriøst nede, hvis man gør det. Er der nogle biler her, der var billigere? Det tror jeg faktisk ikke, der var. Så jeg tror faktisk, det var godt køb det der, vi gjorde der. Lad os tjekke, hvor hurtigt den her bil kan køre. Okay, den er ikke specielt hurtig. Men den kan åbenbart... Okay, den kan så fyre op. Men nu løber jeg bare i den hastighed. Den tager det, som om jeg har bilen på stadig. Nu er det bare mig, der løber. Okay? Sej nok. På en eller anden måde. Prøv lige at overveje det her til gengæld.
Jeg har lige landet på en usynlig luftballon, som jeg sidder op i. Er det ikke lidt sejt? Det synes jeg i hvert fald, det er. Og jeg er sindssygt hurtig lige nu. Okay, hvad er det, der stod herovre? Ej, stod der ikke et køretøj? Jeg synes, det lignede, der var et køretøj. Det var der måske bare overhovedet ikke. Men kan vi skubbe den her? Oh, det kan vi. Oh, sejt. Oh, men det ser ud til, for hver unlockede ting, jeg har, der får jeg faktisk ekstra penge. Så det kan godt betale sig for mig at købe de tidligere ting her. Prøv at se her. Nu får vi 898 sekunder. Det er ret godt, ikke? Og når vi lige kommer op på de 200.000, så kan vi købe jetboardet. Det betyder, at vi får sådan næsten 1000 sekunder, tror jeg. Så vi skal næsten købe dem alle. Men så er det jo faktisk dumt bare at købe sådan noget mega, mega godt. Bare sådan købe en god bil eller andet. Fordi så meget ekstra giver den der ikke. Det ville være meget bedre, hvis jeg bare havde købt alt her. Alt det dårlige. For de penge, jeg havde, tror jeg. Så har vi fået mere. Nu har vi jetboard i hvert fald. Det er ret sejt. Men kan vi ikke lige køre vores bil igen? Den er lidt sej, jeg føler jeg lidt. Jeg tror faktisk lige, vi fandt ud af noget ret sejt. Man kan købe skins over. Og det tror jeg også giver ekstra. Altså hvert sekund. Lige nu får vi 1100, eller 1010 per sekund, ikke? Hvis jeg køber Santa her for 100.000, så burde vi gerne få ekstra ud over det. Lad os lige prøve at se. Gør vi det? Nej, det gør vi ikke engang. Ej, det spilder penge så. Jeg gider ikke engang være Santa. Kan ikke bare reset? Jeg skal ikke være Santa. Nej, det er så spilder penge. Hvorfor bruger jeg så mange penge på alt muligt dumt? Åh, der er nok til ny bil. Lad os få den der Neon Cycle. Ja tak. Den giver mig 150 ekstra i sekundet. Det er altså ikke helt dumt. Fordi det betyder, at vi nu skal bruge 10 minutter. Hvorfor skal vi bruge 10 minutter på at skaffe vores næste køretøj? Og det er jo en golfkart, er det ikke det? Det er det 100%. Det er den, vi skal undlokke næste gang. Oh my god, det tager da 100 år, det her. Det er godt, man kan klippe videoer, hva'? Og man ikke behøver at sidde og se det hele, hvor jeg skal sidde og vente i 10 minutter, hvor jeg synes bare render rundt og leger på en legeplads med mine biler. Altså, det er heldigt, jeg bare lige kan sige 3, 2, 1, og bum, så er vi videre. Vi kan unlocke ny bil. Det er golfvognen, men hvor du vi gør det, selvom den bil, jeg ikke rigtig er glad for. Men det er fint nok. Vi gør det alligevel, fordi det gør altså, så vi tjener flere penge i sekundet, og det har vi brug for. Især hvis vi skal unlocke en sportsbil. Hvilket jeg gerne vil have. Jeg vil gerne have de der mega seje nogen. Prøv at se, hvor meget ekstra jeg får. 250 ekstra i sekundet. Det er meget. Og den er jo ikke helt skidt at køre med den her. Og så ligner det næsten det danske flag. Det er dog ikke helt det danske, men det er lige meget. Det ligner næsten det danske. Så er det okay at køre med. Nu går der bare 11 minutter, før jeg har råd til noget igen. Ah, men altså. Det er virkelig tidskrævende, det her. Okay, vi er lige ved at være der. Jeg har seriøst bare brugt tiden på at skubbe bomber hen i spawn. Og så springe alle de mennesker, der står i spawn i luften. Det er virkelig tavligt, det her. Men vi har gjort det alligevel. Fordi det er ret grineren. Det er lidt sjovt. Alle begynder bare at gå fuldstændig i panik, fordi der går en bombe hen i spawn. Og lige pludselig springer de alle sammen bare i luften. Oh my god. Springer de seriøst alt det der i luften? What? Okay, der var mange, der blev ramt der. Fair nok. Nu har vi altså råd til en sportsbil. Okay, og det gør så, vi får 330 ekstra. Okay, den kører også hurtigt nok. Måske ikke så hurtigt, som jeg havde håbet på, men den kører hurtigt. Kan jeg lave et loop med den her? Så målet med den her video skal næsten være, at vi skal klare sådan et loop. De er sindssygt svære at klare, så jeg håber lidt, at vi kan det i slutningen af den her video. Med en eller anden form for bil. Altså, jeg er ligeglad, hvad det bliver nærmest. Bare vi kan det. Kan man det med den her? Fordi det kunne være lidt sejt. Oh my god, det er i hvert fald ikke engang tæt på et loop. Oh, men vi klarede det! What? Okay, men jeg tror faktisk, at den kom ikke helt rundt. Det var som om, den flippede nedad op i toppen. Så vi skal lige have den næste bil. I hvert fald. Lad os skaffe den næste. Ja, prøv at se, den kan ikke helt. Den har ikke nok fart. Vi skal have lidt mere fart end det. Men så er det heldigt, at vi bare kan sige 3, 2, 1 og bum! Okay, jeg synes, du er FK. Jeg ved ikke, hvor lang tid. Og vi har nu faktisk råd til F1-bilen. Lad os købe den. vi er så stuck med den lige nu. Jeg ved ikke lige, hvorfor vi er det. Kan vi få den fri på nogen måde? Måske, hvis jeg er heldig. Jeg er der! Åh, prøv at se, hvor hurtigt det er. Okay. Den er sindssygt hurtig jo. Og det betyder også, at vi får 2000 sekunder, hvilket er rimelig mange penge. Det er ret lækkert. Prøv lige at overveje, hvor hurtigt den her. Den må kunne lave et loop. Kan den ikke det? Hvis den ikke kan det ikke, så er det seriøst rigtig dårligt. Okay, er vi klar? Vi gør det nu. Den er klar. Oh my god. Kan vi overhovedet komme op? Jeg kan ikke komme op på rampen. Det er løgn. Jo, der. Den er der nu. Okay. Og så skal vi bare rette op. Rette lige bilen lidt op her, ikke? Kom nu. Lad mig nu lige... Jeg kan ikke få lov. Lad mig nu bare rette bilen op for pokker. Ah, men altså. Det er da svært at gøre det her. Okay, jeg kan seriøst ikke få klaret det der loop. Jeg tror seriøst, den anden bil, der var bedre til det. Men tryk på video på skærmen her. Jeg er sikker på, at I ikke vil fortryde det. Og virkelig, så skynd jer ned og like videoen her, hvis I ikke har gjort det.